Hej Anna. Det her, det er vores rapport om pendulforsøget. Skrevet af mig, Anna Hov, Laura Bang, Albert Sørensen og Oskar Andersen fra St. Knuds Gymnasium. Faget det er 1. A Fysik C, og vores lærer det er Anna Rani Magnusson, ARD. Forsøgets navn er forsøg af svingende pendul. Forsøgets udførelse var den 5. i 2. 2025, og afleveringsdatoen er den 19. i 2. 2025 kl. 23.00. Formålet med forsøget er at undersøge energibevarelsen og energiomdannelsen for forsøget om en svingende pendul. Teorien for forsøget består af både kinetisk energi, potentiel energi og mekanisk energi. Potentiel energi er beliggenhedsenergi. Det betyder altså, at jo højere op et legeme befinder sig, jo mere potentiel energi har det. Det kræver, at legemet befinder sig over jordens overflade, da det kræver en vis højde. Formlen for potentiel energi er masse gange tyngdeacceleration, som specifikt i Danmark er 9,82 meter i sekundet i anden gange højde. Kinetisk energi er bevægelsesenergi. Det er den energi, som for et legeme får, når det er i bevægelse. Det betyder altså, jo højere hastighed legemet har, jo mere kinetisk energi har det. Formlen for den kinetiske energi er en halv gange masse gange hastighed i anden, eller hastighed i meter i sekundet i anden. Den mekaniske energi er summen af den kinetiske og den potentielle energi. I en anden atmosfære, en stillestående atmosfære, der vil den mekaniske energi være konstant. Men fordi at vi i vores tilfælde oplever friktionstab, som for eksempel luftmodstand, forventer vi, at den mekaniske energi for pendulet vil falde på grund af friktionstab. Formlen for den mekaniske energi er altså potentiel energi plus kinetisk energi, fordi at det var summen af de to. Udover de tre formler, som jeg lige har nævnt, så bruger vi også formlen for hastighed og formlen for tid i vores forsøg. Formlen for hastighed, det er kvadratrod og x hastighed i anden plus y hastighed i anden. Formlen for tid brugte vi, fordi at vores forsøg ikke startede samtidig med, at vi startede vores video. Det betyder, at vi skulle indskrive time minus min time. Selveste forsøget går ud på, at det handler om den kinetiske energi og den potentielle energi, som bytter plads, hvis man kan sige det sådan. Det betyder, at når den kinetiske energi er helt nede i bunden, eller så lav som muligt, så er den potentielle energi så høj som muligt. Og så omvendt, så når den potentielle energi er lav, så er den kinetiske energi høj. Så man kan altså sige, at de er hinandens modsætninger. Når der sker det, så sker det, der hedder en energiomdannelse. Altså at de bytter deres plads nemlig. Fordi pendulet nemlig svinger med en vis hastighed i vores atmosfære, så vil der ske et tab i mekanisk energi grundet den luftmodstand, der er. De materialer, som der skal bruges til forsøget, er penduler, snor, et stativ, en lineal, en mobil og en computer med logger på. Den måde, man udfører forsøget på, er, at man hænger pendulet op i et stykke snor. Det hænger man op i et stativ, og under der placeres en lineal, hvor man kan se den hele i videoen. Så fører man loddet op i venstre side af videoen, det er i hvert fald nemmere, og så giver man slip. Så optager man med videoen 3-4 svingninger, hvor pendulet svinger frem og tilbage hen over linealen. Man skal helst sørge for at prøve at holde mobilen så stille som muligt, men er selvfølgelig lidt svært, når det er håndholdt. Vi har vejet vores pendulod til at være 0,089 gram, hvilket er vigtigt for vores databehandling. Her der har vi vores databehandling. Og det her, det er den graf, som vi har lavet. Undskyld.
der starter vi med at se på den, jeg håber du kan se min mus, se på den grønne graf, hvilket er den potentielle energi, som starter med at være super høj på omkring de 0,18 joule, og det er fordi vi starter med at have pendulet op i venstre side af videoen, altså helt op, og så giver vi slip, hvilket betyder, at den potentielle energi falder, og når den gør det, så stiger den kinetiske energi, fordi at pendulet så stiger i hastighed. Der ser vi så, at det ligesom er modsætninger af hinanden. Så bytter det så plads igen, hvor den kinetiske energi så falder, og den potentielle energi stiger. Og det betyder så, at det betyder så, at pendulet nu er over i højre side af videoen. Undskyld. Du må meget undskylde. Hvad hedder det? Og det er så her, hvor vi kan se en energiomdannelse. Det højeste, som vi har målt den potentielle energi til at være i vores forsøg, det er omkring de 0,18 joule, og vi har målt vores kinetiske energi, den blå, til at være højst omkring de 0,15 joule. Hvad hedder det? Den potentielle energi kom aldrig længere ned end 0,01 joule, og det gjorde den ikke, fordi den var ikke nede at ramme vores bordplade, som for dette forsøg var, jordoverfladen. Og som jeg forklarede før, så for at potentiel energi kan eksistere, så skal det være over jordfladen. Altså. Og det betyder jo så, at den er mindst 0. I vores tilfælde, så var den jo ikke lavere end 0,01 joule. Derimod så var den kinetiske energi helt nede på 0 joule flere tider. Det var hver gang den ligesom vendt rundt. Og den potentielle energi var høj. Og det er fordi, at pendulet så stod stille. Og så vendt modsatte retning til at svinge. Hvad hedder det? Jeg zoomer lige en lille smule ind, så jeg kan se noget. Hvad hedder det? Vores mekaniske energi startede på omkring 0,19 joule. Og så havde det med en stigning med minus 0,005 joule i sekundet, som vi ser her. Den er forholdsvis ulige, og det er derfor, vi her skal lave regression lige her, som kan ses. Ja. Hvad hedder det? Det her, det er så alle vores tabeller og beregnede kolonner, som vi også har her. Vi har x velocity, eller x hastighed, hvor den så således ud, og det er altså hastigheden for pendulet, eller hvor hurtigt pendulet med hvilken hastighed pendulet bevæger sig i meter i sekundet horisontalt, og så y hastighed, hvor meget hastighed pendulet bevæger sig med meter i sekundet vertikalt. Så havde vi tid, som jo var fordi, at vi ikke startede forsøget samtidig med videoen, men lidt efter. Og så har vi beregningen for hastighed, som var kvadratrod x hastighed i anden plus y hastighed i anden. Og det er altså pendulets hastighed i meter i sekundet. Så har vi en kinetisk energi, så var en halv gang massen af pendulet, altså vægten, hvilket var 0,089 gram i vores tilfælde, ganget hastigheden i anden, det var den kinetiske energi. Den potentielle energi var igen massevægten 0,089 gange 9,82, som er tyngdeaccelerationen i Danmark, ganget med y, som var den potentielle energi. Så er den mekaniske energi, som jo var summen af den kinetiske og den potentielle energi. Fejlkilder for forsøget. Vi mener ikke, at siden at formålet for forsøget var at undersøge energibevarelsen, mener vi ikke, at det er en fejl, at der er mistet mekanisk energi undervejs, fordi det er præcis, hvad vi prøvede at undersøge. Dog, så både at kameraet var håndholdt, gør, at det kunne være usikkert, og at vi skulle sætte prikkerne på pendulet på videoen i Logger Pro manuelt,
gør også, at der kan være visse usikkerheder, da disse prikker kan være upræcis sat, og mobilen kan være rykket under optagelsen. Men i alt så konkluderer vi, at vi har observeret, at energiomdannelsen mellem den potentielle og den kinetiske energi gik, som vi havde forventet med teorien. Det med, at der skete en energiomdannelse, at de nemlig byttede deres pladser, hvis man kan sige det sådan. Og vores forventning omkring, at den mekaniske energi ville falde grundet luftmodstand, så vi også, i og med at den faldt med minus 0,005 joule i sekundet. Resultaterne viste, at den potentielle energi toppede på omkring 0,18 joule, og den kinetiske energi nåede op på ca. 0,15 joule. Og den mekaniske energi startede på 0,17 joule, og så havde et langsomt fald på 0,05 joule i sekundet. Hvilket passede totalt meget med, hvad vi havde forventet. Både det med energiomdannelsen og med tabet af den mekaniske energi. Vi kom der, de eneste rigtige fejl, der kunne have været, det var nøjagtigheden med den manuelle måling og den manuelle optagelse af videoen. Udover det, så mener vi ikke, at der var nogen fejl. Det er det, jeg har at sige.